Og velkommen til. I dag, der tænker jeg, at jeg tager en tur til Silkeborg, som I kan se, og skal ind og se dyrenes hemmelighed. Bare det sådan, at jeg ikke kan se Toy Story 4, som den snart kommer, og det frivillige, den har hørt, der er sgu lidt kritik. Men rigtig store. Det er det, der skete. Det er dyrenes hemmelighed. Så nu går jeg op af trapperne her. Jeg har faktisk allerede været oppe med nogle venner, så jeg går ned for at optage igen. Fordi jeg synes ikke, den forrige start, jeg lavede, den var god. Så nu sidder vi så her og venter på, hvad der skal ske. Og så kan vi snakke om Fast and Furious eller andre gode film. Og så kan jeg, når vi er færdige med filmen, fortælle jer, hvad jeg synes om dyrenes hemmelighed. Ja, jeg glemte lige at lave en ordentlig slutning. Så jeg holder på en retsplads, som I kan se. Holder helt stille. I kan høre, at bilen kom forbi mig nogle gange. Ja, ja, kom lige to stykker sidespejlet, kan I se. For jeg holder på en lille restplads, inden jeg kører lige ind, og så laver jeg lige en slutning. Alt i alt vil jeg sige, at filmen er rigtig god. Nu er det selvfølgelig forskellige vurderinger, så hvis man spørger andre, vil de nok sige, at det mangler noget. Ja, det kunne nok godt, fordi du har en vis forventning. Men alt i alt vil jeg sige, at det er en genial film. Den er værd at se. Det kan da være igen forskellige mening. Og ja. Altså, der er også forskellige meninger om Løvens Konge og Spider-Man og Marvel og Venstre. Der er forskellige meninger. Men min mening om den her film er Animations genial lavet. Det kan da være lidt, det mangler lidt fra traileren af, som man kan se på YouTube. Det er ikke lige helt med i videoen, eller med i filmen. Nå, hvor skal vi på video og film? Ja. Men rigtig sjov, godt lavet, gode stemmer, dans, sjov hjernen. Ja, sådan er jeg. Og ja, i hvert fald rigtig alt, når man skal lidt kede video. Men hey, det er snart vildt kop tid. I dag er det den 30. juli, så den her får en 31. Så den 1. august, det er en torsdag. Det giver regnvejr. Møg regn, har jeg hørt. Tjenemarsen. Åh, stakkels stemme. Tak fordi du så med. Vi ses.